Jeg vil lige fortælle kort om øh, vores øh, silikoner, sådan helt overordnet, øh, så du ved, hvad vej du skal gå, når du skal ind og vælge din silikone. Øh, vi har formsilikone, som er tinhærdende silikone. Det er der, hvor at, øh, man skal tilsætte til 3% hærder øh, for at få silikonen til at blive stift. Så har vi de platinumhærdende silikoner. Det er dem, der er i 2 kg sæt, hvor man skal blande dem 1 til 1. De de har, de kan tåle temperatur op til 260 grader, og formsilikonerne kan tåle 160 grader. Så der er 100 grader mere at gå godt med i de platinumhærdene øh, silikoner. Og alle silikonerne kan tilsættes hvad hedder det, øh, farve, øh, og så kan man faktisk lave lige den farve, man gerne Skal man lave en, øh, en lys hudfarve, så, øh, så kan man også med de her farver, og vi har opskrifter, så øh, vi kan hjælpe dig lidt på vej, så du lettere kan ramme den rigtige farve. Alle silikonerne de kan jo også øh, tikses op. Ja, der har vi sådan et, et øh, øh, der skal tilsættes 1% per kilo. Æh, og øh, normalt så er silikone meget, meget let flydende, så man kan lave en rigtig god afstøbning, hvis man hælder den ned i en form, og den kommer ud i alle kroger for alle detaljer. Som siger har man brug for, øh, at federe. For eksempel hvis man har noget der hænger på en væg, og om man gerne vil lave en afstøbning af det, så kan man faktisk spartle det op, og det kan man ved at tilsætte tigsmiddel, så man får en fed silikone ud af det.